Så hej, jeg vil, mit navn er Mathis, jeg er regerende Danmarksmester og skal gennemgå spillet her mellem Don N, også kendt som Kjeld, og Finn Nørgaard. Vi har Don N som hvid og spiller som 1 Dan, og Finn som spiller som 8 Q. Og det her spil, det blev vundet af hvid, af Kjeld. Men forholdsvis stor margen, men det er jo så ikke helt uforventeligt, når der er så stor forskel i styrkegrader der. Så hvis man giver et kort resume, så det vi skal lægge mærke til, det er, at det der primært afgjorde spillet var en stor kamp i midten tidligt i spillet, eller sige, der udviklede sig fra bunden og frem, hvor sort primært kom det bagud på grund af nogle tab af tempo, vil jeg kalde det. Men lad os prøve at gå igennem det og se, hvordan det udfolder sig. Så sort starter med 4-4 punkt. Det vil svare tilsvarende. Så ikke noget væsentligt at berette. Så helt galt. Okay, og hvid tager en 2 space extension her tilbage. Jeg vil sige, det er faktisk et træk, som traditionelt set ikke har været særlig populært. Og grunden til det var, at hvis at den her kombination, som tidligere er blevet spillet, den anser man for at være en lille smule god for sort, på grund af de to sten her, der er blevet udvekslet. At det ligner lidt, at sort har formået at spille det her, og så derefter spille det her peep, hvor hvid bare har forsvaret, i stedet for at spille noget i en eller anden form for mere effektivt svar, der giver noget mere territorium. Så det er lidt anset for en lille smule som en god udveksling for sort. Men faktisk, så hvis man tager det her, så kan hvid faktisk bare svare herover. For det virtuelle sende, man kan godt have sådan en udveksling her. Men hvids hjørne her er mindst lige så godt, som at sort bryder igennem. Så man ender med sådan en position her, som ser forholdsvis normal ud. Hvor hvid står ikke specielt dårligt. Eller hvid står faktisk helt udmærket. Så det vil sige muligt træk her, uden at miste noget. Sort forlænger tilbage her. Det er også helt okay. Ikke specielt, det er ikke sådan et, det er ikke særlig moderne at spille sådan et træk ud fra siden her. Typisk så vil man nu til dags prøve at spille lidt hurtigere, enten at spille væk, spille et eller andet træk, eller hvis man vil ligesom gøre det simpelt, så kunne man spille her, hvor det ligner, at vi lidt er reverseret til en til en anden meget populær form, hvor man kan sige, lad os sige, hvid spiller noget andet. Så den her, det er nærmest en af de, en klassisk joseki, som næsten alle er glade for. Så. Men ja, det er marginalt, hvad man kan gøre forskel her så tidligt i spillet. Hvid sparker her til, ja. Okay, udvikling, det er ikke nødvendigt, men det skader heller ikke for nu. Og spiller her, det er også et stort træk. Pinser. Okay. Og her kommer vi så til det første interessante punkt i spillet, hvor sort spiller at sige, det er et usædvanligt træk. De fleste vil måske tænke at sige, et mere normalt træk i mange af de her joseki, hvor man spiller mod et 4-4 sten, der har vi nogle varianter, hvor sort hopper op, og så prøver at gøre et eller andet pinseragtigt. Men man kan sige lige særligt for den sten, som hvid har spillet her, den der med, hvor der er 2 space pinser her, hvor vi har 2 i afstand her, der er det lidt sværere at spille hoppet omkring sige B her. Og grunden til det, det er meget enkelt. Altså hvis hoppet, det ser man typisk i den her.
hvor det er den tætte pinser, hvor sort har den her mulighed for at dække den hvide sten. Og det er lige sige, det er lidt, jeg vil sige, en kaldte en joseki, sige et fast mønster og en kendt sekvens, altså så at sige, der er tilnærmelsesvis lige for begge spillere. Men hvis vi kigger på spillet, så når hvid spiller her, så har sort ikke rigtig muligheden for at spille her, der er simpelthen for langt. Og det er for let for hvid at bryde igennem sort stilling her. Så det gør det lidt sværere. Så derfor så vil det være mere typisk for sort at svare ved at gå i hjørnet, for eksempel. En version her. Og hvid har egentlig stadig lidt lyst til at dække den her svaghed, der ligger omkring bunden. Så det... Det vil ikke være dårligt for sort. Og der er selvfølgelig også andre muligheder. Man kan helt ignorere trækket. Man kan spille nogle approaches her også. Så, men sort valgte så den her kema. Og hvid havde egentlig en ret god reaktion på det i spillet. Ved at lave det her spark. Og det vil sige, når man ligesom laver sådan en kontakttræk, så ligger det lidt op til, at sort skal svare. Så hvid spørger, vil du gerne spille A eller B? Og vi kan jo se, hvis sort strækker op her, så er stenen her på G5. Den ser lidt malplaceret ud. Så hvid kan komfortabelt fortsætte her og sige, hvorfor har du spillet G5? Så det sort så gør ved at gå ned her, det er også korrekt. Men stadig så at sige, det er ikke den 100% effektiv form, sort har skabt her. Og hvid burde så følge glædeligt op med at forlænge sin hjørneposition. Hvid vælger så her at komme op her med, lad os sige, at presse ind i sorts formation, og det kan man sige, det er faktisk lidt et thank you move her, altså at sige, et træk, som hjælper sort mere, end det hjælper hvid. Fordi sort hjælper selvfølgelig, og nu har sort fået en ekstra sten, men som har en værdi for sort, men det har F4 ikke. Og man siger, det er måske ikke klart, hvad det er for en værdi, den har, men det er for eksempel, hvis sort gerne vil attache her på A, og spille ovenpå her, så ligger G4 meget godt. Man kunne sige, det ville være sværere at forestille sig det her træk uden G4 for eksempel. Ikke at man skal spille G4, men det vil sige, det giver flere muligheder, og hvid har ikke rigtig noget ud af at sætte den sten der. Så tilsvarende så laver hvid en udveksling her, som giver sort den her attack. Og nu er hvid så desværre selv efterladt med den tomme trekant her. Så hvid har det med de her udvekslinger, som ikke rigtig var nødvendige, har faktisk styrket sort mere, end at han har hjulpet sig selv. Så det skal sort bare være glad for, og sort tager dermed sådan en tidlig føring i spillet. Hvid dækker så sit hjørne. Det er udmærket. Man kan være lidt irriteret over, at sort kan pipe her, og nu når man har fået lavet så en, lad os kalde det tyk, solid form her, så måske også lidt kedeligt at gå ned på tredje linje. Jeg forestiller mig også, at hvid har lagt lidt i tankerne i det her spil, at man gerne vil senere vil angribe gruppen her. Og der vil det jo så i den forstand give mere mening at have sin sten tættere på, i forhold til at have den længere væk som den her. Så er der ligesom mindre pres på den sorte stilling. Yes, så her så kommer vi så til et ret vigtigt tidspunkt i spillet, hvor man ligesom skal begynde at lægge mærke til, hvilke grupper har vi i spil. Så vi har selvfølgelig den sorte gruppe her på A, så har vi nogle hvide sten her på B, og vi har en hvid sten herovre. Og det kan man roligt sige, det er to forskellige grupper, fordi de er ret langt fra hinanden.
og så er det selvfølgelig den sort sten D. Så på, her på den nederste højre del af brættet, er det lige pludselig, er der et spørgsmål om, hvilke grupper, der er stærke, og hvilke, der er svage. Og hvis man i hvert fald siger, sorts A-gruppe, den kan godt lave et hjørne nede på siden, men den kan ikke lave to. Bare for din frustration, at jeg vil sige, der kommer kun et øje her. Så den er ikke helt solid, så den skal også finde hjørne i midten, og finde hjørne et øje i midten. Og finde øjne i midten, det er ikke altid det sjoveste. Så den kan ligesom, det kan vi kalde en svag gruppe, og ledelighed så har B-gruppen heller ikke nogen øjne, så den er også meget vigtig. Så derfor så bør vi som sort hurtigt komme herind og så stille den hvide stilling. Og simpelthen, at hvis vi svarer heroppe og får lov til at forbinde sin stilling, så gør det livet utrolig meget lettere at få hvid. Så okay, man kan sige, at sort valg så et lidt længere træk, men sige, om han har valgt den korte kema der, det er lidt det samme. Det giver så hvid muligheden for at forbinde op. Hvid valg så at gå ind i hjørnet, og igen så giver det sort muligheden for at spille den her pinser, og det gjorde han faktisk spillet, så det er rigtig fornuftigt. Så på den måde så var sort lige ved at miste sit overtag, men indtil videre formår han at holde. Desværre så har sort hvid lige fået lov til at komme ind i hjørnet, altså hernede, så A-gruppen den har ikke rigtig potentiale for at komme i problemer længere. Og det er jo så fordi sort valgte at bruge tid på at spille på omkring B. Okay, hvid hopper ud, det giver god mening. Man vil selvfølgelig ikke, altså hvid ved godt, at her nu er der en kamp i gang, så nu skal vi se at komme hurtigt ud. Og sort kommer ud her. Så vil sige, det her træk her på N4, det sætter lidt tonen for, hvordan senere hen sort kom i problemer af det her spil. Og det der er med det, det er, at man siger, det bevæger sig ikke særlig hurtigt. Og med hurtigt, der mener jeg ligesom sådan helt bogstaveligt talt, hvor mange linjer er det, der bliver dækket ad gangen. Så siger, kopper jeg ud en linje, to linjer, tre linjer, eller fire linjer, eller sige, hvad man kan. Så i god, der nogle gange så handler effektivitet om, som hvor stort terræn kan du dække, uden at komme i problemer. Sort vælger ligesom faktisk kun at gå en linje opad og en til højre. Men det vil sige, det er ikke særlig hurtigt. Sort burde i stedet overveje at komme en eller to linjer fra. For hurtigst muligt at komme ud og så sige, have det her, have en form for tempo i kampen. Så sort kommer her. Yes, hvid vælger at skubbe. Så jeg tænker her, har hvid haft lidt i tankerne, at han ikke helt vil så gerne vil lade sort forbinde omkring punktet her. Så at sige, det vil også være meget naturligt for hvid at fortsætte her omkring, fordi det sætter direkte spørgsmålstegn på den her gruppe, og det kan jeg nok godt se her, hvordan skal den leve. Så det kommer sandsynligvis til at være noget, som sort svarer på, og hvis han er lidt effektiv, så kommer han rimelig hurtigt ud, men så giver det stadig muligheden for at cutte her, og så har vi allerede taget initiativet ned her på den nederside af brættet. Hvid vælger så her også at skubbe op, og man kan sige, hvid vælger vælt skubbet her, som tager en frihed for de her sten. Til gengæld så bevæger det sig igen lidt langsomt, så som sort, så kunne man godt begynde at overveje, hey, hvad hvis jeg bare hopper ud? Har du så tænkt dig at fortsætte hernede og lade mig få initiativet her i kampen? Så måske ikke tænke så meget over de her to sten. Altså rent strategisk, nu, uden at sætte tænke så meget over, hvad det helt præcis, hvilket træk man skal sætte ind.
Sort vælger til gengæld at blokere. Så det giver lidt en... det ligger selvfølgelig op til at forbinde, men det er meget tydeligt, at det kan man ikke, så det er ikke helt umiddelbart klart, hvad sort skal bruge den her sten til. Det er sort sten nede på bunden, der er lige vigtige. Nede på det, i gruppen A. Så selv her, så bør man nok bare se at komme afsted med at sige, det er, hvad er det, der er vigtigt for mig. Så sort begynder lidt at miste sit momentum her, for nu har han ikke, nu har han forspillet fra højre side, mens det var nede i bunden, hvor han havde to svage sten, og det kan jo så give hvid muligheden for at omringe her. Hvid vælger så at skubbe, og der kan man jo igen sige, i forhold til det her, der bevæger hvid igen så en lille smule langsomt, så det er lidt et tema her for begge spillere, at vi laver de her korte skub, som ikke omringer eller bevæger sig ret hurtigt ud, og det er nogle gange med til at gøre, at vores sten bliver en lille smule ineffektiv. Så jeg kan sige, det ender med, at sort spiller Hanne, så nu er sort på vej ud af brættet, altså, og selv hvis hvid spiller sådan Hanne her, så kan sort igen svare. Og nu har hvid lige pludselig noget at dække her. Altså et kontrapunkt. Og det kan måske gøre, at det er det, som gør, at sort ender med at slippe uskat for det her. Og hvid vælger i spillet, som det her, faktisk at dække sin svaghed her allerede. Udover man kan kalde det en tom trekant eller lignende, så er det også igen et træk, hvor hvid ender med at bevæge sig meget langsomt fra. Man kan sige, at hvid har faktisk dækket et cut hernede, men hvis hvid bevæger sig ud på brættet, lad os bare sige, at hvid også eller sort kommer ud, så er det ikke fordi, han er bekymret for det her cut. Det man så vil tænke til at sige, at hjørnegruppen, den er ikke i fare. Så det er kun, hvis den gruppe, der er i midten, er ok, så er, så er det her cut ikke et problem. Og jeg vil sige, der er som sådan sjældent en grund til at dække et cut, før det er et problem. det er, jeg vil så sige, bare godt for sort, så kan han hoppe ud, og det... Så jeg vil sige, det gør stadig, at sort er med her i spillet nu. Kampen er stadig i gang. Hvor han kunne risikere i stedet for at blive omringet. Måske slå ihjel, og det er det simpelste at komme helt tilbage og kigge her. Yes. Okay, så lad os se. Vi spiller et peep. Det er selvfølgelig sendt, ikke umiddelbart klart, hvad hvid går ud af det lige nu, men lad os lade den gå. Og hvid hopper op. Det er jo så, det var det, der var vigtigt for hvid her, for vi selvfølgelig ikke lader os selv blive omringet. Godt. Og sort hop. Så her igen, så det her hop her, det var, at sige, kan man kalde en smule langsomt i at det bevæger sig kun to linjer. Det kan vi altså godt se. Der er igen, vi har her vores 1, 2, 3. Så hvis sort for eksempel havde lavet en udveksling, hvis man gerne vil være rigtig effektiv, så kan man skubbe lidt her. Og så kan man begynde at bevæge sig rigtig hurtigt ud. Og det kan jeg jo sige, det gør, at den her gruppe i bunden ikke rigtig ender med at komme i problemer. Men når vi bevæger os langsommere, så er der større sandsynlighed for, at vi bliver omringet. Videre kan vi ikke omringes, men lad os prøve at se, hvad sker. Okay, vi vælger at cutte. Okay, det er nok legalt. Det er legalt nok. Man kan sige også en aggressiv tilgang, men man kunne vælge at bare forsvare, men det er også en smule simpelt for sort bare at forbinde sine sten.
Så det kan vi godt gå med til. Kommer også sandsynligvis også nogle, måske nogle muligheder ned mod A-gruppen senere. Lad os se. Og sort vælger at lave en sige noget, man sådan, måske tænker, hvad sker der dog her? Og jeg vil gå med til, det er ikke det mest effektive træk i verden. Det tror jeg, at de fleste erfarne kan se sig selv at lave sådan en den her type form lidt ud ingenting. Det er ikke noget, man ser så tit, og det er jo så lidt, fordi det er igen, så bevæger det sig lidt langsomt, det er ikke så effektivt. Men altså, hvis sort virkelig, grunden til, at sort gør det, det er, at han kan se, at hvis hvid spiller denne her witch, så har han et cut her. Og siger, han kunne også stikke den anden vej, så har han cut her. Så sort tænker lidt, jeg har to cuts, hvad skal jeg gøre? Men hvis det var problemet for sort, så ville det være langt lettere for eksempel at spille her, som får hvid til at svare, således at man kan lave et hop. Så bevæger hvid sig langt hurtigere. Eller man kunne tænke hernede, så dækker man også cuttet. Og man giver sig selv nogle muligheder for at for eksempel at spille Atari her, som truer med at skubbe igennem hernede, her omkring. Så på den måde, så vil sort få lidt mere gevinst, eller sige lidt mere tempo ud af sit træk. For ikke at tale om, at der på et tidspunkt vil være en mulighed for at cutte her omkring B. Okay. Så hvid skubber op her. Lad os sige. Det her. Og sort dækker. Lad os sige, for hvid, så vil en mere lige til måde at straffe det her på, vil være bare at hoppe ud og så sige, at sort har spillet langsomt træk, og så komme videre. Herover så gør man lidt den risiko at sige, hvis det her træk er sort sendte, så giver den her sten, den giver lige pludselig ikke så meget mening. Det handler bare om at leve lokalt, og det er ikke fordi hvid får den store gevinst ud af det. Endda så havde, hvis sort havde været lidt mere snedig, så havde han bare forbundet her, fordi hvid kommer alligevel til at dække det her af, fordi ellers er der et grimt cut. Så at sige, hvid spiller her, eller et bamboo joint, ja, hvad tænker, men så har sort stadig muligheden for at hoppe ud her. Og i spillet, der så det sådan her ud, men forskellen er nu, at den her sten her, den kunne vi have flyttet ind på M5. Og hvorfor er det bedre? Det er det, fordi at i spillet, der har vi et sendetræk her, som er tegnet, og et sendetræk her med C. Og det kunne vi ligesom have undgået at give til hvid. Okay. Godt. Så vælger sort at forlænge langs siden. Man kan sige, at jeg vil kalde det en valid strategi, i den forstand, at det er det, som man ligesom kan tolke af sort træk, at sige, at nu tager jeg noget point her, og noget stabilitet omkring siden, men den her gruppe omkring A, den siger, den skal nok overleve. Jeg gambler lidt med, jeg tager ikke så meget af min gruppe sikkerhed, den skal nok klare det. Til gengæld tager jeg point, og til sidst, hvis der ikke er sket noget med mine grupper, så har jeg flest point, og så kan jeg forhåbentlig vinde spillet. Det er nogle gange en strategi, men det er også en risikabel strategi, især da sort både har en ikke-levende gruppe her, og en ikke-levende gruppe her. Så det betyder, at han hurtigt kan ende med at få, lad os sige, en del at jonglere med.
Hvid vælger så at udveksle her. Det er i typisk ikke en god idé at lave sine udvekslinger for tidligt. Sort havde jo så at sige, fordi jeg markerer af, har mulighed for både at spille A og B her. Så det vil være bedre at sige god stil at vente til, at man ved, hvilken af det, der er, man helst vil have, i stedet for bare at udveksle det med det samme. Det kunne være, at rækket B på et tidspunkt blev bedre. Og der er ikke nogen grund til at frygte, at sort spiller her lige om lidt. Så det vil være bedre at gemme sin udveksling. Men at der bliver spillet, og også spilles for hoppet ud. Så generelt set, så begynder vi nu at have overtaget lidt i den her kamp, der er her. Nu skal sort snart til at tænke over, kan mine to grupper nede i bunden, har de tid nok til at komme ud, eller får ved et angreb i gang. Okay. Sort vælger så at spille her for en gruppe, med en kema. Det vil nok være mere tilrådeligt bare at spille nogle lige former, i forhold til kema, fordi der er muligheden for, at man senere bliver skåret over, måske den her den bliver fanget af net, men hængende af hvad der sker på brættet, så kan der også være det træk til at cutte. Så der er mange har lært sig, så kema det, den kan cuttes. Og hvis man spiller nogle hop, så er det typisk en smule sværere at cutte det på en effektiv måde. Okay. Hvid bryder ud her. Hvis det var mig, så ville jeg nok begynde allerede at tænke på at sige, nu har sort spillet for en gruppe, men hvad med den anden? Er det, hvor tager vi initiativet den? Skal vi begynde at læne os på gruppen herover for at lave et angreb? Eller hvordan? Og så sige igen, hvad sker der med gruppen nede i bunden? Og markere denne A-gruppe her. Men vi har en point i, at det man nok ville forvente, det var sort spiller denne spiller Hanne her. Og vi har nok set sig for øje, at hvis sort spiller på denne måde, så er der nogle udfordringer her for sorts form. Så man kan sige, det er nok en god idé, at sort ikke vælger sine. Han er et meget almindeligt træk i mange situationer, men det gav et her problem. Så man kan sige, at det var godt af sort, at man tænkte over, at det var nok ikke den vej, man skulle. Men man vil være lidt mere skarp, så vil det være mere effektivt at forlænge ud af, i stedet for at komme ind. Og så få hvid til at forbinde. Okay, hvid dækker. Og sort kom så tilbage og tænkte, at det var den anden gruppe var lidt problematisk. Så vi begynder at kunne se sorts problemer med, at man lige pludselig har nogle grupper, der skal jongleres lidt med. Da sort spillede her tidligt, og sagde, nu skal jeg have noget cash, gav han lidt sig selv en gæld, og den bliver så betalt nu, ved at vi lige pludselig ikke kan fortsætte det her naturlige flow, der var hernede, hvor man måske gerne ville spille for den anden gruppe her. Måske se, hvad vælger ved. Hvid vælger så at svare. Okay. Det er stort nok. Så vi må have vurderet, at der ikke var noget interessant at gøre, og så eller for at sige, typisk så, når sort har valgt at spille herover, så man kan gå tilbage til den anden gruppe, og sige, nå, hvad kan jeg så gøre med den? Men hvis vi ikke har set en vej lige nu, så tror jeg, at han tænker, at han gerne vil lægge op til et cut og tage lidt point. Så lad os se, hvordan sort reagerer på det. Okay, så
trække herop, altså at sige lidt i stil med A her, lidt i stil med B, hvor sort nu siger, ja, jeg skal have nogle flere point. Min gruppe her på C, den skal nok klare det. Og det bliver din opgave, ved at vise mig, at hvorfor det her skulle være et problem. Men så det er en strategi. Det er typisk ikke, jeg vil sige, tilrådeligt, men det er en måde at vinde på. Kan jeg godt sige. Så det imens sort har måske, der er noget konsistent ved det, men det er også lidt risky. Lad os se. Så hvid fortsætter så prompte at sige, nu vil jeg ikke være med mere. Nu skal du til at forsvare dig selv. Og dobbelt hange, det er udmærket. Og her. Så trækket her ved S4, det kommer lidt ud af kontekst. Så at sige, fordi der vi var lige i gang med noget i midten. Så det er lidt usædvanligt, at vi pludselig har fået sig en helt anden idé. Så at sige, hvad skete der med stenene her i midten? Hvorfor ikke forbinde eller fortsætte med omring, hvad man nu havde gang i, eller der var noget cut her, man måske havde lagt op til, og kan sort holde det hele sammen. Så endte vidne pludselig at komme ned i hjørnet. Det ville være meget normalt for sort blot at blokere her. Så kan vi så tænke, vi må forvente at vide svar, hvis han kommer herned. Men det er jo sådan set bare et slutspilstræk. Så de her to sten, ja, det kan man få, men må det være sorts tur til at gå i gang i midten. Eller vi finder andre gode idéer. Måske kan man bryde ind her og ødelægge, spørge lidt ved, hvordan ser din form ud hernede. Hvis vi ikke gør noget, så er der en masse svagheder hernede omkring her. Så vi skal sandsynligvis svare på det her på en eller anden måde. Det er ikke nemt, hvis man siger, man forbinder her. Der er stadig en wedge, det ser ikke så. Det ser måske lidt svært ud. Så det holder lidt, men vi kan i hvert fald se, at der er nogle svagheder, selvom vi kan sort måske ikke helt kan holde til det endnu. Men et andet problem for hvid er, at vi har ikke helt sikret os mere end det her ene øje. Sort kan godt fjerne alt, hvad der er nede på bunden, så hvid kan sige sig, at vi ikke er helt i live endnu. Så hvis sort kan få sig nogle udvekslinger her for noget styrke, så er det potentielt sort, der nu angriber hvid. Så det vil være en god chance for sort for at få vendt det her momentum. Okay. Sort vælger så at dække på en lidt utraditionel måde, som desværre er lidt til hvids fordel. Nu har hvid chancen for at komme tilbage. Jeg synes næsten, det her det var måske næsten så irriterende, at det burde blive spillet af hvid selv. Og så for virkelig er også at sige, at sort er den, der er svag i området. Med der ligger en kema her, der skal forsvares på et tidspunkt, og hvid kan spille Hanne ind her for at ødelægge sorts øje, så det er ikke sikkert, hvor sorts øjne kommer fra. Så det er igen en chance. Men igen, bliver der spillet væk, så skal vi se, om sort svarer. Gør han. Hvid spiller igen. Igen mulighed for sort for at ignorere. Okay. Og lokalt set, så ender det lidt med at hvid foran en rimelig god udveksling hernede ved
få de her tre sten og sætte to sort sten i at tage. Så får han chancen for at komme videre. Okay. Så vi kan lidt, så det bliver lidt det, der bliver historien for spillet her, at sige, hvem tager initiativet, hvem kommer først, hvem tager sige, tempoet hvad der er en rimelig stor kamp hernede, med tre grupper, A, B og C, hvid skole på C. Så, yes. Okay. Så igen, så kan sort begynde at prøve at tænke lidt mere fleksibelt, lidt prøve at få besværet sin sten en lille smule hurtigere ud. Det kunne være en mulighed, eller hvis man ikke bare blokerer direkte og tager hvids angreb head on. Det kan være mere typisk måde at gribe det an på. Her lægger lidt op til, at man også i et elefantøje her, som er, okay, det er hvidt tager det med det samme. Det er der, kan man jo ikke klandre ham for. Man kan være lidt bekymret for at sige, hvad om sort kan tage initiativet herovre, men okay. Og endnu en kutsumi. Så det er nok, det er cirka her omkring, når sort potentielt er kommet i problemer, for nu har vi spillet tre træk på denne her måde, og sort får ikke bevæget sin sten særligt hurtigt ud. Der er måske nogen, der vil sige, at han ved, ligger der lige ved siden af, han har nøjagtigt den samme form. Han er ikke mindst lige så langsom. Jo, men det er sort, der skal bevæge sig ud, så hvid sten er ikke i fare for at blive omringet, så det er sort, der har brug for den her hastighed. Hvid har bare brug for at skære stillingen over, så det er ligesom et velkomment, at man kan få lov til at gøre det her. Kommer ud her. Sådan er det. Sort cutter. Vi kan begynde at sige, at sort har lidt travlt. Nu skal vi have dækket den ene gruppe her, og på et tidspunkt så begynder sort også at få et sendetræk, eller hvid får et sendetræk mod C-gruppen, så der er lige pludselig meget at jonglere for her for sort. Tager her og ud. En god teknik, som sort kunne have benyttet her, det var at spille attack denne vej. Og det er ikke fordi, at man kan fange sten i en stige, det nytter ikke rigtig noget, men ideen med det træk, det er at drive vid denne vej, for at ved, at man kan komme ind her. Og på den her måde, så skaber man nu en situation, hvor vid har to korte punkter, og ikke nok tid til at dække dem begge. Så hvis sort spiller den her attack, så er hvid sandsynligvis nødtaget til at opgive stenen. Fordi det ser desværre lidt for godt ud for sort, hvis han kan få hvid til at gå tilbage og gå ud her og simpelthen bryde igennem. Hvor sort er ude og hvid bliver cuttet. Spillet fortsætter. Yes. Og hvid spiller træk her. Sort svarer. Her der var også en lille detalje her, som så at sige, har ikke helt gennemtænkt det træk her. Fordi sort kunne have valgt at spille her i stedet for. Og det vil han sandsynligvis have svaret på. Og hvis det sker, så kan sort frit løbe ud. For der er ikke noget cut her, den sten bliver fanget. Så der var en lille unøjagtighed her fra hvid. Eller
Men man kan også kalde det en stor unøjagtighed, for det kan have store konsekvenser, når vi har så mange grupper i spil, at miste et træk på den her måde. Men heldigvis ved hvid, så svarer sort, uden at udnytte sin sendetræk på d6. Og hvid vælger nu at gå et andet sted ind. Okay, et lille attach. Man kan sige, at det mest oplagte for så vidt vil nok bare være at skubbe igennem. Man vil normalvis forvente, at sort svarer, og så kan du sige, så kan man gå i gang med at have et omring, som jeg tænker var planen fra start af. Det er faktisk en lille smule svært for sort at komme nogle vejen. Man kan meget hurtigt blive kottet. Så det er ikke helt klart, hvordan han skal bevæge det. Og hvis han ikke kan svare på det her træk, komme ud her, så er det meget lige til, hvordan hvid kan straffe. Man kan selvfølgelig overveje, om man lige skal få sikret den her gruppe først. Det vil være lidt langt. I spillet kommer en lille attach nedenfor. Og det der nok ender med at blive konsekvens af det, det er at sige, hvid vælger at sige med det her træk, at jeg skal have to sten hernede. Og det ligner lidt intentionen blot, det er at tage pointen ned på siden. For nu får sort en, lad os sige, en eller anden forstand oplagt mulighed for at prøve at forbinde sine sten og lave en form for sammenhæng mellem det han har gang i. Og hvid har lidt brugt sin tur hernede. Og heldigvis for sort, så vælger han at svare på hvids træk, så nu har hvid ikke rigtig mistet noget. Igen, sort siger, de point, du måtte få ned på siden, hernede, dem skal jeg ned og ødelægge her med mit B13-træk. Men taget i betragtning, at vi havde lidt en stor kamp i gang, der er det måske ikke tid til at tænke på at ødelægge 4-5 point ned på siden. Så lad os se. Det giver så videre mulighed for at komme foran igen. Det. Og så vil sige, det gør han, så det er jo fint. Så vi kommer ud den rigtige retning, og så siger, den vej vi skulle have gjort. Og så kommer sort ud. Og omringer midten. Godt. Videre så besluttede sig i mellemtiden, at nu at trods at han bliver omringet, så har han nu efterhånden fået nok sten til at lave nogle øjne i midten, så det er videre i gang med. Så han laver et pip her. Og sort forbinder. Det var desværre for sort også et træk, der var lidt dyrt. Og hvad mener jeg med dyrt? Igen, så kunne sort have spillet for eksempel de her udviklinger hernede. Eller lad os bare tage den ene. Og så kunne sort have spillet den ikke så gode form her, men praktiske form. I form af, at den truer direkte med et cut her på A, som gør, at hvid sten kunne risikere at komme problemer senere. Så det vil være en smule mere effektivt at forsvare. Man vil sige, at faktisk det trekant hernede, den er ikke engang nødvendigt, så der er fuldt forbundet. Så det er simpelthen et spørgsmål om ligesom at lige kigge op og se, kan jeg gøre noget mere end bare at forbinde. Så kunne man forbinde og tro med et cut på samme tid. Det vil være at foretrække. Godt. Okay. Så nu er vi så kommet til at vide, har lidt fået sig øje for, at imens han fik alt det her, så ligger der nu en sort gruppe her, som eller ikke har to øjne, og den er nu fuldstændig omringet. Så hvid siger, nu er det vist tid til, at du skal finde to øjne sort. Og det er helt rigtigt. Det burde også være muligt for nu. Lad os se, hvad der sker. Så starter med Hanne. Okay. Sej, yes. Og gå ned.
Det er først normalt så når, sige, når man er i fare, så vil man først man tænke på at sige, kan jeg komme ud? Men det er også en lidt ubehagelig situation, at man ender med at skulle kæmpe for sige, på to fronter. Hvor man siger, kan jeg faktisk bare blive omringet? Det skaber lidt flere svagheder i vid, så det vil nok stadig være ok at gøre. Kom tilbage. Yes. Lad os se, hvor det ender. Hvid går, sort går direkte efter at leve. Det er som sådan nok ok. Lad os se lige pip. Yes. Og væk. Okay. Så videre besluttede sig for, at sort er i sikkerhed. Er det også rigtigt? Det ser nok ok ud. Lad os sige, hvid kunne godt spille her i sende. Og lad os sige, at sort bare dækker, så kan hvid spille her. Og sort kan formå at lave to øjne. Så indtil videre er sort ok, men hvid får nogle, kan godt tage nogle rimelige værdifulde sendetræk her. Og det kunne være interessant så efter det at komme herud og spørge, hey, er du, hvor er dine øjne henne, sort? Vi har en lille ting, en lille udflugt her. Så hvis sort skulle være rigtig skarp, så er det nok stadig tilbage her og spørge, hvad sker der hernede? Hvis vi for eksempel vælger at forbinde hernede, så kan man spille et træk her, som truer med at cutte og fange to sten, så det vil være en udmærket lille udveksling at få her, at nu har man muligheden for at spille dette, sikre sin gruppe, eller sige, hvis vi spiller noget i den stil, så kan vi jo bryde ned her og straks ødelægge det stort set alt hvids øjeform. Så der er stadig lidt gang i den på siden, og man kan sige, de her grupper, de er simpelthen så store, fylder næsten halvdelen af brænden efterhånden, det hele det område hernede, så det vil uden tvivl ende med at være sendte alt i alt det her. Okay, men lad os følge. Der er lidt svaret hernede. Bladet cut. Der. Der har sort vist lavet en forregnelse, for nu fanger vi den her sten og bryder fuldstændig igennem den sorte stilling. Så jeg vil sige, typisk når man når der er spillet sådan en, når du spiller sådan en hanne her på indersiden, så anses det for et rimelig aggressivt træk. Nu skal jeg godt nok vise den her sten. Men det lægger hurtigt op til, at det faktisk er sort, der har en svaghed med den Atari, som hvid kan spille her. Så sort burde nok have dækket hernede. Og så ender det jo så i sidste ende med, at stenen her ikke rigtig var kunne komme nogen vejen. Så hvis man spiller lokalt, vil det nok være mere sort blot at spille en enkelt hanne her. Og lad os sige dække, hvis der ikke var andet interessant på vej til at spille. Men yes. Så sort finder desværre ud af, at det han har lagt op til, det at spille på den måde, hvorvid han mister en del sten hernede. Det er desværre uheldigt. Så ja, det er jo uheldigt, men er sket er sket. Okay. Så hvid får en lille veludlykket operation her ude for den anden side af brættet, men det vigtige er stadig inde i midten, hvor der var en hvid gruppe, der var ikke i live, og en
sort gruppe, der heller ikke har nogen øjne. Det får Hvid så initiativet til at starte på. Okay. Her. Okay. Her. Man kan stadig undre sig over, at Hvid ikke vælger at forsøge at cutte Hvid. Og hvis beslutter sig for, at det vil være nok for ham bare at skabe liv. Men man må også sige, at sort får en god form her med at skabe sin tigermund, som næsten forbinder over her til den anden gruppe. Yes, og man næsten, det var korrekt. Får lidt. Mm-hmm. Ja. Okay. Så spørgsmålet er, kunne sort vælge også at sige, at her lave en ko, men var det nødvendigt? Så hvad nu, hvis man bare var forbundet? Først man nok skal kigge på, det er, at der ligger en sort sten her, hvor vi har nogle muligheder for at spille atai på begge sider. Så må ikke det første videre ting, så gør det at forbinde. Og så er det så op til sort, om man så kan forbinde. Men det ser desværre stadig ud som om, at Hvid godt kan cutte. Og hvis det sker, så ja, det ser det ikke lovende ud for sort. Så det var sandsynligvis korrekt dømt her, at vi skal have lidt tempo på. Vi skal prøve at strække den lidt, men så har vi desværre den her ko at spille. Så er spørgsmålet, om vi har nogle gode ko-trusler. Okay, det havde vi ikke. Men hvad skal vi dog så gøre? Ja. Nu siger jeg ved, så er du bare omringer. Kan så klare den, det er spændende. Dobbelt af tag og fuldstændig omringet. Yes. Ja, der var en dobbelt af tag herovre, som vi skulle dække. Forbinder. Yes. Okay. Så sort indser så, at der er ikke rigtig nogen vej ud. Så der er ikke nogen grund til at fortsætte herop. Vi bliver nødt til at lave liv ned i bunden. Okay. Så Hvid kunne se, hvad vi nu, hvis Hvid havde det blokeret her. Så er det desværre tydeligt, som vi så tidligere, at sort ikke har nogen øjne. Og hvor skal vi så få vores andet øje? Ja, okay. Jeg tror, sorts mulighed havde været at lave et måske pip her. Få det andet øje. Men det vil stadig være bedre for Hvid, da han nu får hele hjørnet for at lave en udveksling. Jeg tror ikke, det jeg kan lade sig gøre. Det er nok lidt kompliceret. Kan man gøre det her? Så i sort vil jeg nok komme herind. Og noget i den her stil. Og nu ser det ud til, at Hvid har lidt mange svagheder. Man kan dække sådan der. Der er stadig også hernede. Så er det måske lidt svært, men hvis Hvid er i live, og så er der ikke nogen øjne, så er det godt. Det begynder at blive hårdt for Hvid. Det korte her. Ja, det var, man må sige, sort har det ikke nemt. Så. Men ja, i spillet blev det så lidt langt, ikke helt så dramatisk, da Hvid valgte at spille et ekstra defensivt træk. Det er muligt at Hvid på det tidspunkt har vurderet, at han har opnået nok fordel ved at vi kan sige, at
han fik en rigtig stor succes på herovre på højre side, og han har faktisk også fået dækket topsiden her. Der er ved at omringe sort, så pointmæssigt så står hvid faktisk rigtig godt. Så det er muligt, at han vælger at sige, at han ikke behøver at dræbe den sorte gruppe. Det kan også være rigtig fornuftigt, så man ikke risikerer at lave nogle dumme fejl undervejs. Okay. Betyder så, at i sidste ende... Okay. Så sort kæmper lidt her. Jeg vil sige, hvis man vil være sikker på at have to øjne, så kunne man gøre sådan her. Men det endte lidt med i spillet, der fik han... Der havde vi teknisk set stadig muligheden for at prikke det her øje ud, og da... Og sige, hvis han var lidt skarp, så kunne han lige udveksle den dette træk først. Og så var der ikke nogen chance for at overleve med sort gruppe, desværre. Så... Så vil jeg sige, hvid har vi besluttet her, det han har nok point, og så der er ikke nogen... Der er ikke nogen fare for at, eller sige, nogen nødvendighed i at dræbe en sort gruppe. Så, og det er også en korrekt vurdering. Yes, så hvid spiller solid. Så tager sin point, siger nu, jeg har nok. Jeg har vundet spillet, lad os bare spille til slut. Okay, kreativitet. Sige det. Efter, hvis vi gør status, så kan vi så se, at hvid har point omkring, lad os sige, hertil. Så har et område her, og har et område her omkring til, og et rimelig stort hjørne hernede, så... Hvis vi prøver at lave en hurtig optælling, så kan vi sige 9, 2, lad os sige det, 18, 20, lidt over 20 point. Lad os prøve at sætte nogle tal på. Ikke number moves. Label. Lad os lige finde, hvor er den label tool hernede. Så lad os sætte et tal hernede, lad os sige... 22 plus 11 plus 2, lad os sige, der er cirka 13 point der. Heroppe har vi 20 plus lidt ekstra. Bare tæt på 30 point her. For at få videre. Så rundt regnet. Sige, den her den har ikke meget med at sige. Lad os give den 2 point. Så hvis vi tæller det sammen, så får vi noget 54-67 point, som hvid nok kan garantere sig, plus komi. Og lad os sige, vi kan hurtigt se, at det bliver svært for sort, at der er noget med 2 point, og her der bliver nok heller ikke mere end 3-4 point. Lad os give den 3. Så lad os sige, det var 7 point her, og et... Hjørne er heller ikke helt dækket, men lad os få at gavnen give 10 point, og så har vi 6 plus lidt ekstra, lad os sige 8. Så hvis vi tæller sort sammen, så taler vi noget med hvad? Ja. 18, 25, 27, 30. I sort får ikke mere end 30 point, så hvid er komfortabel foran med nok over 30 point. Og sort har stadig nogle svagheder, der skal tages hånd om. Så at sige, det spillet er vist stort set afgjort på det tidspunkt. Så vi vil lige skåle igennem og se. Der var endnu en sort gruppe, der døde, så ja. Så vi kan hurtigt sige, at spillet er afgjort. Så en... et spil, hvis vi opsummerer, så til at starte med lavede hvid lidt nogle tvivlsomme udvekslinger, som egentlig gjorde, at sort fik en god position. Men
Og så hvid havde muligheden for at gøre sin position sikker ved at dække sin sten. Men fordi han ikke gjorde, så fik sort chancen for at gøre spillet kompliceret ved at lave en startende kamp her. Til gengæld så fik sort oftere end hvid lavet lidt langsomme træk, som gjorde, at i sidste ende, så var det sort, der endte med at have tre forskellige grupper, som i sidste ende brød sammen, hvor hvid kun havde en enkelt gruppe, D-gruppen, som skulle overleve. Det gjorde, at spillet blev en smule lettere for hvid håndtere, og han fik en D-profit, som i sidste ende gjorde, at det blev en komfortabel sejr. Udover nogle tekniske detaljer. Yes. Og det må vi sige, det må blive konklusionen på spillet. Tak fordi I lyttede med. Og held og lykke i næste runde.